Mega fedt, at du kigger med her. Er du iværksætter, eller drømmer du om at være iværksætter, så skal du helt sikkert subscribe her. Iværksætteri hver dag. Mit navn er Irina Espeland, og jeg tager dig med på min personlige rejse som iværksætter. Jeg giver dig en ærlig og en meget personlig skildring af, hvordan jeg lever mit liv som iværksætter. Jeg kommer til at dele mine sorger og mine glæder, de erfaringer jeg gør, de ting jeg lærer og de mennesker jeg møder. Min ambition med den her kanal, det er at kunne tegne et realistisk billede på, hvordan man i dagens Danmark lever som iværksætter. Min drøm er ikke at eje en Porsche, men det er at skabe friheden til at leve af det, jeg brænder for. Jeg brænder for at hjælpe iværksættere med at få succes med deres idé. Første vej på den rejse, tror jeg, er, at vi lærer af hinandens erfaringer. Derfor håber jeg, at jeg via min kanal kan hjælpe dig med at skabe succes med din idé. Ses vi i næste video? Det håber jeg, vi gør. Subscribe og have en rigtig god